Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg står lige nu i Aalborg Lufthavn, står faktisk ude foran. Men det er mig og min store, vi skal til nu, det er, at vi skal til OnePlus 7 Series Launch Event. Og hvorfor siger OnePlus 7 Series? Det er fordi, de udgiver to mobiler. En OnePlus 7, og så en OnePlus 7 Pro. Og det kan man lidt sammenligne med, at iPhone, de har lavet en iPhone 10S, og så har de lavet en iPhone 10R. Men det er Pro'en, som er interessant, som vi skal se på i dag, fordi den koster omkring 700 euro, er den ligget til. Det er sådan samme pris som, kan man sige, en 10R, men i forhold til en iPhone 10S, den koster jo sådan i hvert fald lige 2.500 mere end 10R'en. Det er altså en top-spec mobil, men den koster lige 2-3.000 under i forhold til, hvad konkurrenternes top-spec mobil koster. Og den skulle have 90 Hz skærm, den skulle have 1440p skærm, og den skulle have et kamera, der popper op, i stedet for at det sidder op i notchen. Og der er ikke noget notch på. Det får vi alle sammen at se nu her. Så mig og min store, vi skal i lufthavn, check ind på flyet til København. Skynd os ud til launch-eventet, fordi vi er lidt bagud, fordi mine billetter de er ikke lige helt, så vi lige når det til tiden. Men det håber vi, vi gør, hvis vi lige når et metro og en taxa. I hvert fald, jeg ser, at jeg kom derhen. Jeg vil lige huske at sige, at videoen er ikke betalt eller sponsoreret eller noget. Jeg har en lille slags aftale med OnePlus, at jeg får deres mobil, så jeg kan anmelde den og give min helt ærlige mening om det. Jeg får også mobiler af Samsung. Jeg har købt en Google Pixel og købt en iPhone. Så, og det gør jeg ligesom for at kunne lave de her slags videoer, hvor jeg snakker omkring teknologi og mobiler, for ligesom at kunne give jer en så transparent en mening som muligt. Så jeg er selvfølgelig ikke biased omkring den her mobil her. Jeg kan selvfølgelig godt rigtig lide brandet OnePlus, fordi at de gerne vil lave en fed mobil til billige penge. Det kan vi alle lide. Den nye mobil der, den er lidt i den dyre ende, så om de retfærdiggør det på nogen måde med nogle fede features, det får vi se. Jeg har lidt ventet på OnePlus, de lavede en top-end mobil frem for sådan en mid-tier, der bare sådan havde en god pris. Nu laver de en, der har en dyr pris. Og så har de også nogle top specs. Så det glæder mig rigtig meget til at se, hvordan de kommer til at flette det sammen på en mega fed måde. Vi nåede ikke vores metro, så det bliver lige på tanden, vi når det til at vente. Men der er godt nok, at vi kommer lidt for sent. Okay guys, vi sidder i bussen lige nu. Hvad hedder det, metroen den stoppede sådan midt i det hele. Kastrup der stoppede bussen i sådan, eller ikke bussen, der hedder det, metroen i sådan 8 minutter eller sådan noget. Så vi er sygt forsinket. Den er 3 minutter i 17, og vi skulle være der klokken 17. Og vi har stadig lige 2 stops igen, og så skal vi skifte bus. Så vi kommer nok lidt for sent, så det er bare med at skynde sig ind, når vi kommer. Og så ser vi lige, hvad der er til eventet bagefter keynote. Jeg tror, vi er lige ved at være der. Vi er fandme løbet, mand. Prøv det dernede af. Der omkring. Roman, han er bag mig. Skrik! We hope you love them as much as we do. Thank you, and I'm settled. You are me. Skal vi eventuelt gøre os klar til at gå op i on speed? Klar. Skal vi tage ned for 3 måske? 3, 2, 1, go! Det skal være de der lysrøg der. Den der var jeg også med hjem. Tag den bagfra, hvis der er. Hvad sagde jeg det der? Okay, vi skal til at sætte fingerprintscanneren op, og vi skal lige lave en kode her. Den skulle være... Var det ikke dobbelt så hurtigt som den gamle? Den var så også til gengæld ikke særlig vild. Selvfølgelig hurtig. Nok også, den er hurtigere end Samsung, fordi deres, den er... De lydbølger, den sender igennem. Det her, det er bare kamera, der sidder under, der ligesom... Den får sådan halvdelen af dem forkert. Krille? Det kan være, du er sweaty. Men det skulle være cirka lige så hurtigt som den gamle, normale fingeraftryksscanner, så... Okay, og så man kan stå for siden her. Ingen skulder på rammen. Okay, det er altså ret smooth det der. Det kan I selvfølgelig ikke se, men ja, okay, det er lidt flabet, det gør sådan noget der. Okay, de har simpelthen Netflix installeret på mobilen den her gang. Og er der ikke et eller andet med, at OnePlus de aldrig har kunne få Netflix i høj kvalitet? Fordi de ikke havde en eller anden verificering eller noget? Jo, det havde det oppe på et tidspunkt. Den er ret bright. Mm. Det er også det, der var den. Den er 800 nits. Hvad betyder det i praksis? Den er rimelig freaking bright. Skal vi lige vente den om i gang? Er I klar? Grineren. Det ser ikke engang dårligt ud. Hvad sker for det? Det er sådan faktisk rimelig white. Er det ikke det?
Og det ser ud til kameraet også er en del større normalt. Hvordan ser kamerakvaliteten ud? Okay. Det ser ikke dumt ud. Nice one plus. Okay, endelig, fordi det har de ikke kunne få gjort i det andre. Der er faktisk, den er altså også, den ser meget større ud, fordi det er så den gamle. Hvis man lige ser her engang, ikke også, lige oppe i toppen, der er altså en forskel, den er større den der. Og hvad så med wide angle? Hvis man tager sådan, det er så bare den normale, eller det er 3x zoom, så er der normal. Så er der wide angle. Og det her wide angle her, det tror jeg det bliver nice, især for fjellefar, for den streamer jo så, at have sådan en wide angle kamera bagpå, det er altså... Det er bare en GoPro i lommen. Det er GoPro lomme stort set. Og noget de viste i keynoten. Man tænker nok, okay Jack Style, der er jo et kamera oppe i toppen, og det popper ud. Hvad nu hvis det knækker af, fordi man taber mobilen? Automatisk går det ned. Frit falder registreret, frontkameraet er blevet sænket. Vil du bruge frontkameraet igen? Hæv kameraet. Nå, okay. Jeg var lige i gang med at tage et selfie. Oh. Og så kører det ned igen. Hæv kameraet. Det er ikke dumt. Det er slet ikke dumt. Genialt tænkt. 90 hertz skærm, man kan virkelig sådan mærke, at det bare er noget smoothness of doom. Det er ikke... Ej, det er så. Kameramand, Peter, hvad siger du? Det ser fandme dejligt ud. Det ser ikke dumt ud, mand. Kameraet er for en gang skyld også i orden. Det er næsten ikke, om man skal sammenligne det med en iPhone, hvis det er det, man kan. Det er lige før kvaliteten på iPhone er ringere. Hvis man ser sådan der mit ansigt, det er rimelig klamt. Der er rimelig meget smoothing på iPhone. Der er sådan rimelig meget smoothing, det er også en 10S'er der. Det er derfor, der er mere smoothing. Hvis man sådan, man kan se, at jeg har noget skægstup. Altså det er, sådan, det er meget close. Jeg vil sige, det der det er mere blåt. Jeg ved så ikke, om det er på grund af skærm, der er sådan lidt true tone-agtig. Men indtil videre virker den rimelig sweet. Og altså i forhold til, at jeg har en S10 Samsung, software-oplevelsen er meget bedre her på. Min S10, den er allerede begyndt at, sådan at være mega hack i det. Det er også fordi, den skal load en hel masse. Når jeg ikke har brugt den i noget tid, så skal den selvfølgelig load. Det giver god mening. Men jeg synes stadig, den er sådan meget choppy at bruge, og den er ikke sådan helt vildt. OnePlus, de kan alligevel lidt med softwaren, som Samsung ikke kan. Der er sådan lidt OnePlus i, men altså jeg vil sige, det er ikke i forhold til min Samsung. Jeg havde S10'eren der, den er altså ikke markant vildere med en wide angle. Det ser sgu også fint nok ud. Der er bare alt andet, der føles rigtigt over. Jeg synes, det er lækkert. Det er fordi, den er 90 hertz. Har du prøvet det? Ja, men jeg har prøvet det. Har du prøvet det? Jeg tror ikke, hun kommer. Gør det lidt mere. Ej, det gør jeg 5, ikke? Ja, du har cover på. Det er sponsor-fan. Tag coveret af, jeg gør det. Nej, okay, så var det jo det der, du skulle have skidtet på. Okay, Instagram, det er lidt sjovt at gå. Det går helt op til toppen af bunden, det skal det bare ikke. Så pludselig kommer man til at købe siden af. Du kan prøve at se, det går helt op til toppen af bunden. Det kommer til at købe noget af, hvis du ser det på en iPhone. Vi prøver lige at tage det samme billede på hver sin enhed. Vi har en Pixel 3 her, vi har OnePlus'eren her. Til så sidst Pixel har så det bedste kamera i hver Android smartphone, bare generelt i det hele taget. Og hvis man kigger her, nu drejer den til siden, det skal den lidt. Der lige at zoome ind på min fedtede hud her, man kan se, at der skifter den jo sådan fra bare normalt blank, og så skifter den over de der gule skær, der kommer. Her er det sådan rimelig sløret, man kan ikke rigtig se det. Det samme, hvis du går op i håret her, kan du også se, der er sådan, det er lidt mere grynet der i forhold til, du kan næsten se mellem hårstråene der, altså så detaljeret er det. Så der er lidt med kameraet, der ikke er så helt vildt igen. Og det ser sådan lidt overalt blød ud, det ser lidt mere roughet her på. Frontkameraet er ikke det, er sådan, det super vildeste. Men i forhold til en Samsung, og der er selve sensoren heroppe, den er meget mindre på S10'eren, fordi der er det der lille cutter der. Og det må ikke være for stort. Så i forhold til den S10'er, jeg har prøvet, så er det på samme niveau. Og den koster altså lige 2-3.000 kroner mindre. Den her kan jo ikke fås i Danmark, så hvis man skal have en mobil nede hos Telefon, så tror jeg rimelig meget, den er oppe og ringe imod S10'eren. Plusserne der. En pølse? Og vandflasker. Det her, det er de der swell vandflasker, de der kan holde sig kolde i 24 timer og varme i 18 timer. Lækkert. Med OnePlus Brandy på, og så er det jo Explorer Backpack. Det er efterspørgsel, som man kan få med invitationskode. Og sen til dig. Tak. Yes. Det fik vi på optagelse. Yo guys, jeg er lige blevet færdig med at redigere videoen, og jeg tænkte lige at optage en lille klip her efter, fordi vi fik ikke afrundet videoen af. Det er på dage siden nu efter launch-eventet, og jeg har faktisk, da OnePlus 6T den kom ud, så fik jeg den selvfølgelig, men jeg valgte faktisk ikke at bruge den i mere end
2-3 dage, og så gav jeg bare op på den, og så gav den videre til min bror, fordi jeg synes ikke, der var noget specielt ved den, jeg synes ikke, der var noget vildt ved den. Den er lidt det samme som OnePlus 7, den normalt er ikke Pro'en. Men den her Pro her, den har altså virkelig fået mig lyst til at bruge OnePlus igen, fordi den føles bare så meget mere premium, og den har sådan nogle ting, som der bare gør, at man ikke får lyst til at slippe den. For eksempel det her 90 Hz skærm, og pop-up kameraet, og bare, altså det er en virkelig lækker skærm. Jeg vil gerne lave et endeligt review på den, så hvis I gerne vil høre det, så smid gerne et like på videoen, og skriv en kommentar med, I gerne vil gerne se et review, fordi at jeg tror sgu, jeg beholder den her i noget tid, og jeg har faktisk mit SIM-kort i den, så det her det er officielt min nye telefon indtil videre. Det kan være, at smide det i min iPhone igen. Planen er lidt, og så bruge den her som min hovedtelefon, og så købe et SIM-kort, når jeg bliver 18, og smide i min iPhone, og bruge den som social media device til Instagram og Snapchat og sådan noget der. Men i hvert fald, jeg håber, I nød videoen, og hvis I gerne vil se flere videoer ligesom den her, så smid gerne et like, og skud til OnePlus for at invitere mig med til deres event, og smid mig deres nye telefon, det er jeg super glad for. Og ja, vi ses i min næste video. Hey.